Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til den allerførste FIFA 18 Foot Champions Rewards på min kanal. Som I kan se på titlen, og som jeg skal se på skærmen her, så har vi altså nogle rewards, vi skal åbne. Det er altså Elite 1 Rewards, det er fordi jeg har fået lov til at låne Andreas Kohlbys account til at åbne på. For jer der ikke ved, hvem det er, så for jer der måske ikke rigtig ved så meget om det, så har jeg jo startet det der nye e-sports hold op, hvor Andreas simpelthen er en af, eller Kohlby kalder vi ham, det kender folk ham mere som, er en af vores spillere på holdet, og han er en rimelig hej til FIFA, kan man godt kalde det, og han har altså spillet FUT Champions, fået Elite 1, og han har simpelthen givet mig lov til at åbne dem på min kanal, så først og fremmest tusind tak til ham for det, og hvis I vil være med til lige at give mig et tak fra min side af, så gå ned i beskrivelsen, der er et link til hans Twitter, gå ned og følg ham der, og så kan I følge med i, hvad han går og laver osv. selvfølgelig, og hvordan det går ham til turneringen. Han har givet mig lov til at låne her, og det er faktisk, det er jeg virkelig glad for. Han gik 36-4, så det er også nogle, altså det er nogle decent rewards tæt på top 100 oven i købet. Vi må håbe på, at det sker næste gang, i hvert fald vi kan se, det kommer frem på skærmen her. Elite 1 blev det som sagt, selvfølgelig. Vi får to af de her, hvad hedder det, ugens holdpakker, 200 K-packs og 125.000 mønter. Fuldstændig sindssyge rewards. Altså når man virkelig tænker over det, specielt lige i starten af FIFA. Først og fremmest bare 125K, bare få det. Det er sindssygt. 200 K-packer og så selvfølgelig to af de her packs, hvor du er garanteret en form spiller i. Så lad os hoppe direkte til packsene med det samme. Lad os se, hvad har vi først og fremmest. Lad os egentlig bare tage hul på 100K-packsene med det samme. Jeg vil ikke sidde og ligesom drag videoen ud. Jeg ved, mange andre YouTuber plejer at gøre det med, at de sidder i, nu skal vi lige se, hvad det får I her. Ja, okay, det ligner noget Manolas. Manolas, det er det også. Ikke så fedt, men okay. Fair nok, det er selvfølgelig kun 100 kopækken. Jeg ser mange andre YouTuber, var det der, jeg vil sige, som, altså, og det er ikke nogen shops eller noget som helst, fordi jeg kan godt forstå, at de gør det, fordi de vil selvfølgelig gerne, de vil gerne have videoen over 10 minutter. Altså, men altså, det er sådan, det er, og det er sådan set fair nok, så derfor så sidder de og snakker sådan meget i starten af videoen om deres hold og så videre. Det kan jeg for det første ikke gøre, fordi det ikke er min account, så jeg er ikke rigtig meget at fortælle, men jeg kunne aldrig finde på at gøre det alligevel, fordi det er bare lidt pointless, det er lidt kedeligt at se på. Så det lader jeg være med at gøre. Vi får altså Manolas her, vi får Mario, vi får Sturge, spillerinde går for noget, ved jeg. Hvad går han egentlig for nu om dagen? Måske 20k, hvis vi er heldige? Ja, det ligger han faktisk til. 14k, der er en, der er budt på i hvert fald 10k, så måske 15k cirka. Det er faktisk rimelig godt. Jeg tror, Sturge, han er bare, ja, hans kort er dødt. 76 pace, det er faktisk sindssygt. Han er så lidt her, altså ja, det går for måske 1200 coins og sådan noget. Manolas ved jeg går for noget i hvert fald, fordi hans kort er selvfølgelig rigtig, rigtig godt. Ikke ligefrem det bedste, men okay. Jeg har selvfølgelig lovet Kohlby, at vi sender alle spillerne til klubben, så han selv kan gå ind og vælge, hvad han vil gøre med dem bagfra. Så det gør vi selvfølgelig bare, at vi hopper videre til næste pack. 100k pack. Her. Lad os se, hvem vi får der igen. Vil jeg også forvente selvfølgelig, at sådan en pack her. Oh, det er en inform faktisk. Lad os se, hvad det er. Det er en højre midt, og jeg ved ikke, hvem det der er. Det er Kramaric. Okay, og det er en walkout, der er i købet faktisk. Det er faktisk min første walkout i år. En inform walkout, det er faktisk decent. Han går ikke for særlig meget, tror jeg. Og det er ikke en af de, det er nok en af de, hvad hedder det, spillere, jeg vil håbe, at jeg vil pack i min, i den der inform pack der. Men nu må vi lige se. Han går vel for, ja, yeah, okay, 16k. Lidt over discard i hvert fald, det er bedre end ingenting. Aspilicueta til gengæld går nok for en lille bit smule. Ja, yeah. Cirka 50k, så det er faktisk rimelig godt indtil videre. Nogle decent spillere, vi har pakket. Smalling får vi også. Jeg ved ikke, om han rigtig går for så færdig meget mere. Vi scroller bare ned igennem, og der er ikke rigtig sådan mere at kigge på. Jeg vil gerne lige hurtigt se, hvad Smalling egentlig går for, fordi hans kort er stadig sådan, altså hans kort er stadig godt. Ikke så godt som sidste år, stadig 5k er en, der budt på, så faktisk rimelig fornuftig pris. Men igen, vi sender det bare til klubben. Vi har den enkelte spiller, ham kvikselder vi naturligvis bare. Jeg ved ikke, om vi skulle sætte ham op. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Det tror jeg ikke, Kobe går så forvandlet meget op i. I hvert fald, vi har to premium ugens hold pakke, hedder de altså. Og der er ikke så meget andet, end at vi egentlig bare springer ud i dem. Lad os se, hvad vi får i den første pack. Kom med det. Jeg elsker allerede animationen. Lad os se. Kom så. Come on, EA. Schweiz. Højre bak, det er Lichtsteiner. Okay. Ja, det er en walkout igen, naturligvis. Ved du hvad? Jeg ved ikke, om han rigtig går for noget. Det er faktisk et okay kort. Altså man kan sige, på det her Team of the Week er der faktisk ikke sådan de helt vilde, man kan pick. Vi får ham her super også. Okay, godt, så vi får Elionuzzi. Sikke et kort faktisk, men det er en dårlig liga og en dårlig nation, så han går desværre ikke for noget. Hvis han var i en bedre liga, eller var fra en, hvad kan man sige, lidt mere kendt land, så tror jeg, han var gået for meget mere. Vi har stadig Lichtsteiner, 30k er budt på.
Så det kunne være værre, men det kunne også stadigvæk være meget bedre. Men okay, vi har den sidste her. Lad os åbne den. EA, please, giv os et eller andet. Lad os se, hvad det bliver. Boardsene kommer frem. Vi kan se landet. Det er Østrig. Det er Nautovic. Er Nautovic? Det er okay. Og der kan fandme komme stormende ud bagfra der. Arnautovic, jeg ved ikke helt, jeg havde sgu forventet lidt bedre, men han er stadig en decent spiller, og hvad får vi ellers for? Ja, det var så ikke så godt. Lad os lige tage Arnautovic hurtigt. Lad os se, han går for, igen, der er budt på 30k, så måske noget, jeg ved ikke, lidt over 35k, måske 40k kan man få for ham. Så det er okay. Det kunne, igen, jeg vil faktisk sige, jeg vil gerne gå med til at sige, det, ved du hvad, det kunne være meget, meget, meget værre, men det kunne også have været lidt bedre. Jeg kan egentlig lige hurtigt se, det burde jeg måske egentlig have gjort før, hvordan ugens hold ser ud. Fordi når man kigger på det, altså så er det jo ikke de vildeste af pack. Hvem er der god at pack? Måske Goretzka. Jeg tror faktisk, han går for en lille smule alligevel, fordi det er en god liga af Gotland. Ellers så er der Matuidi, så har du Eriksen, og så har du Lewandowski, og det er faktisk de eneste tre, der er gode at pack. Altså prøv at se alle de her lortespillere. Den fik vi faktisk ikke rigtig nogen af. Vi fik 2 4-4 rated igen, og det var to, eller vi fik faktisk 3 4-4 rated spillere, fordi ham her pack vi selvfølgelig i den anden pack, der er 100k packen. Så, altså jeg vil sige, at hvis vi ikke skulle op og have fat i Matuidi, Eriksen og Lewandowski, så var det, så skulle det i hvert fald være enten Goretzka, Lichtsteiner eller Nautovic, vi skulle få. Så det kunne være bedre, men det kunne også være meget værre i hvert fald. Så det er okay, men det var altså det for den her video her. En meget kort enig slags, men det er igen, jeg vil bare gerne åbne rewards, og så er det bare videre. Jeg vil ikke sidde og spille både jeres og min egen tid, bare sidde og forklare med alt muligt ligegyldigt stof. Eller så med al respekt, ikke, det er ikke nogen shots mod nogen YouTuber, det er det seriøst, ikke? Fordi de ved det også godt selv, at det er selvfølgelig sådan lidt, men ja, sådan er det bare. I hvert fald, igen, tusind tak til Colby. Gå ind lige ned og følg ham, hvis det er. Det kan jo være en gang i fremtiden, vi får lov til at åbne nogle rewards igen på kanalen. Måske noget top 100 rewards, det har han jo fået en del gange faktisk i FIFA 17, så må han ikke gå ind og gøre det igen i FIFA 18. Om ikke andet, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nyder videoen, så kan du selvfølgelig gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.